Roar er kemiker og arbejder hos Institut for Energikonvertering og Læring på Danmarks Tekniske Universitet. I dag skal han lave en såkaldt polymer, der bruges i miljørigtige solceller. Det, som vi prøver på her på Risø, det er jo, at vi vil meget gerne lave fleksible solceller. Og der er Risø førende i verden. I dag skal jeg jo lave en syntese af en polymer. Den polymer skal vi så efterfølgende prøve at bruge i en solcelle. Lad os prøve at gå ned i laboratoriet og se, hvordan det hele det skrider frem. Jeg hedder Roar, jeg er 37 år, og jeg er kandidat i kemi fra Københavns Universitet. Og arbejder på Risø DTU i deres solcelleprogram. Jeg skal til at sende reaktioner over nu her, hvor vi skal lave en polymer. Forestil dig, at vi har sådan nogle små byggeblokke, og så vil vi gerne sætte dem sammen i en lang kæde. Jeg vil nu veje lidt katalysator af, som vi skal putte ned til reaktion hernede. Så efterfølgende så sætter vi den over. Så ligger de forskellige faste stoffer hernede. Nu skal vi have dem bragt i opløsning. Som det er nu, så de fleste solceller, når man laver på laboratoriet, så laver vi dem ud fra relativt giftige solventer. Hvis den her teknologi reelt set skal have en fremtid, men så nytter det ikke noget, at vi er nødt til at fremstille dem ud fra noget meget giftigt. Jeg skal have fældet min polymer, sådan at vi kan isolere den. Nu vil jeg så stoppe reaktionen her. Put det ned i metanolen. En succesrig dag for mig, det vil typisk være, hvis jeg har gået tænkt over et problem og har fundet en mulig løsning på det. Selvfølgelig i yderste instans, det er, at ideen kan virkelig gøres. Ja, som man kan se på grund af den blå farve, som er hernede tilbage, jamen, så er reaktionen lykkedes. Det klare udgangsstof, som vi havde, er blevet til en lang polymer, som vi kan teste i solceller.